Hey, velkommen til challenge dag nummer 6, næst sidste dag. I dag er det integration. Hvad betyder det? Det betyder, at vi samler alle dyderne, alle værdierne. Meget ofte findes de ikke isoleret, men de viser sig i samspil, især når vi er under pres. Det er ikke nok at være høflig, det er ikke nok at have ukueligt mod. Alt sammen hænger sammen. At holde respekt, ærlighed, vilje, kontrol og mod i en træning kræver meget. Det er sjældent, vi kun har én, men de er altid i samspil. Det prøver vi lidt i dag. Så i dag der laver vi en challenge, der er en lille smule hård, og prøver at se, om vi kan holde det hele. Så øvelserne i dag er unwrap 10 minutter. Det vil sige, at man sætter simpelthen bare uret til at ringe om 10 minutter, og man arbejder i alle 10 minutter. Vi starter med høfligheden. Vi bukker dybt. Når vi har gjort det, så laver vi 10 optække med hver ben. Det vil 20 i alt. Så laver vi 10 gange armbøjninger. Så laver vi 20 slag i hestestand. Så starter vi forfra, bukker, sammen. Og det gør vi 10 minutter i træk. Og vi prøver at blive ved. Vi prøver at holde det. Vi prøver at blive presset i dag. Så her kommer øvelserne. Velkommen til dag 6. I dag der arbejder vi 10 minutter i træk. Så man sætter simpelthen bare uret til at ringe om 10 minutter. Så man starter med at lave 10 optække. Hvorefter man laver 10 armbøjninger. Hvorefter man laver 20 slag i dyb hestestand. Bukker og starter forfra. Og det gør man simpelthen i 10 minutter i træk. Og stop. Dagens refleksion. Den ting, du skal tænke over. Den ting, du kan dele med andre. Snakke med andre om. Den ting, du kan skrive ned og reflektere over lidt senere. Det er, hvilken af de her 5 værdier, vi nu har arbejdet med, lever du stærkest? Hvor er du bedst? Og hvad for nogle undgår du? Og hvad for nogle kan du blive bedre til fremover? Og hvad skal der til, for at du bliver bedre til dem? Vi ses i morgen.